Økonomi. Den samlede danske økonomi er i vækst. Nye tal viser, at bruttonationalproduktet voksede med 1% i andet kvartal. Faktisk er væksten på højde med de bedste økonomier i Europa. Frygten var ellers, at Danmarks økonomi var i recession. Og definitionen på det er, at man får en negativ BNP mindst 2 kvartaler i træk. Småjusteringer har gjort, at Danmarks Statistik i dag kunne præsentere tal, der viser, at trods en negativ vækst i 4. kvartal i 2010, så bød 1. kvartal i år faktisk på en positiv vækst. Så Danmark har ikke været i den frygtede recession i år. Og netop de nye tal for den danske økonomi er temaet for det, vi skal se nu. For hver dag i valgkampen, der interviewer min kollega Cecilie Bæk, en central politiker. I dag er det Socialdemokraternes Morten Bødskov, som adskillige gange har beskyldt regeringen for at have trukket dansk økonomi i minus. Regeringen har ført Danmark i recession, det har Socialdemokraterne sagt igen og igen. Nu går jeg ind og fanger Morten Bødskov, som hele eftermiddagen har været til møde her hos 3F i Ballerup, hvor han har planlagt kampagne med en gruppe aktive. Morten Bødskov, Danmark er slet ikke i recession, så har regeringen vel også gjort det bedre, end I havde troet? Ja, altså, det er godt, at Danmark nu er ude af recessionen. Dernæst, så skal man jo være opmærksom på, at dansk økonomi jo stadigvæk er virkelig hårdt ramt. At dansk økonomi stadig halter afsted, at privat forbruget jo stadig falder, og vi kan se, at det helt afgørende også eksporten er ved at tage af. Men det er vel rigtigt, at regeringen har gjort det bedre, end I sagde for 3 måneder siden og for en måned siden? Det er jo rigtigt nok, at vi ikke længere heldigvis er i recession, men det er også rigtigt, at den såkaldte krisepolitik, som regeringen har ført, har skadet væksten i Danmark. Helge Thorning-Schmidt har mange gange sagt, at det eneste land, der var dårligere kørende end Danmark, det var Portugal. Altså her der ligger Frankrig, Tyskland, der ligger England, der ligger eurolandene samlet, USA, og her ligger Danmark. Og det er altså væksten, der er tale om her. Jeg øver til, ligger Portugal og ruder hernede. Ja. Så det er jo ikke rigtigt. Danmark er da godt kørende, hvis vi måler os med de andre europæiske lande. Det der er udtryk for, at det jo generelt går meget, meget skidt i Europa i dag. Og det er det, vi skal huske på. Men Danmark ligger i top 5 i Europa. I det sidste kvartal her kan du sige, at vi har fået et boost. Det, man skal være opmærksom på. Så har regeringen også gjort det godt i det sidste kvartal? Ja, altså jeg tror nu nok, at man skal være minister i den siddende regering, hvis man synes, at det er udtryk for, at vi har godt gang i julen herhjemme. Altså hvis vi ikke havde haft den her regering og at de havde ført en anden krisepolitik. Socialdemokraterne og SF har talt for vækstpakker nu igennem mere end 2 år. Det kunne have ændret forholdene for dansk økonomi, således vi var stået endnu bedre. Så havde vi ikke bare ligget i toppen af EU, så havde vi simpelthen givet resten af EU vanvittigt baghjul, eller hvad? Så havde vi holdt en mere sikker og tryg hånd under dansk økonomi. Så alle andre lande i EU havde været lysår bag os? Vi havde i hvert fald haft, vi har ikke haft det fald i beskæftigelsen, som vi har set. Vi har heller ikke haft den utryghed, som er om det private forbrug nu. Det er jo det, der er forskellen. Men i andet kvartal er der blevet skabt 5.700 arbejdspladser. Jamen det er jo, det er fint. Så det er også gjort det godt? Ja, altså det er fint, at dansk økonomi ikke længere er i recession. Hvor mange arbejdspladser havde I skabt i andet kvartal? Ja, det afhænger af, hvornår vi havde fået sat vores vækstplan i værk. Men der er ingen tvivl om, at hvis vi havde gjort, som Socialdemokraterne og SF har sagt, tidligere end nu. Altså regeringen er blevet trukket til truet nu, og har jo først erkendt, at der er behov for en vækstplan. Hvis vi ikke gjort det tidligere, hvor mange arbejdspladser kan I skaffe på et kvartal så? Vi siger jo, at den vækstplan, vi lægger frem nu, at den vil skabe samlet set i omegnen af 18.000 arbejdspladser. Det tager lidt tid, inden det kommer i gang, og sandheden er jo bare den, at jo 18.000 før arbejdspladser på et år? Det er noget, der bliver rullet i gang, og vi vil se den her samlede vækstplan, altså med fremrykning af offentlige investeringer, med hjælp til erhvervslivet og med boligparken, som vi fremlægger. Men 18.000 arbejdspladser på et år, det bliver jo overmatchet af 5.700 på et kvartal. Vores vækstplan vil jo give det boost, som vil holde en hånd under dansk økonomi. Det er det, der er forskellen mellem det, vi har foreslået, og det, vi vil gøre, og så det, regeringen jo ikke er kommet til, hverken enighed med Dansk Folkeparti nu. Men tallene viser jo, at vores regering har gjort lige præcis det, I hele tiden har sagt, nemlig investeret med offentlige midler. I har faktisk foreslået, at man skulle lægge 1% oven i budgettet for at få gang i julene. Det er faktisk lige præcis det, de har gjort i andet kvartal. Det er så bare 0,9, men det er da tæt på. Jo, men det, du skal være opmærksom på, det er, at årsagen til, at du har den vækst i BNP, ja, det er jo eksempelvis, at industrien producerer til lagerbeholdning, så at sige. Oh, men det er 0,9. Det giver cirka halvdelen af det, vi ser der. Hvis du ikke havde haft det, så er det jo set meget værre ud. Så ja, derfor, så men regeringen har jo gjort det samme, som I ville gøre, nemlig puttet offentlige penge ud i systemet. De har gjort det på en måde, som siden de startede med det i efteråret 2009, jo desværre ikke har virket. Altså hovedproblemet er jo,
at forbrugerne er stadigvæk meget nervøse. Kan jeg få dig til at indrømme, at det her det faktisk viser, at regeringen ikke er så slem, som I har godt sagt? Ja, altså, vi mener, at regeringens krisepolitik stadigvæk er forfejlet. Men den er ikke så slem, som I har sagt. Dansk økonomi er heldigvis ude af recessionen. Det er det gode. Men regeringens krisepolitik har været forfejlet. Tak skal du have. Og blandt andet på baggrund af de her positive væksttal for dansk økonomi i dag, steg det danske C20-indeks med 3,6%.